Vi skal prøve at se på, hvordan man kan anvende partiel integration til at løse det her integrale, hvor vi har ser på x gange med e opløftet i x med hensyn til dx. Og partiel integration, det kommer egentlig af, at man, hvis man nu har to funktioner, lad os kalde dem ux og vx, der er ganget sammen, og man så gerne vil finde den afledte af de her to størrelser, så kan man bruge kædereglen, og så får man, at det bliver u mærke af x gange med vx plus u af x gange med v mærke af x. Så langt så godt. Så integrerer vi på begge sider, og så når vi integrerer, så slipper vi af med navnledet her, så får vi, at vi har u af x gange med vx er lige med integralet af u mærke af x gange vx med hensyn til dx plus integralet fra u eller af u af x gange med v mærke x dx. Og det eneste, man egentlig mangler at gøre nu, inden man har den formel, vi skal bruge, det er at flytte en af delene her over på den anden side. Hvis vi nu tager den her del, flytter over på den anden side, det kan vi gøre relativt let. Nu skal jeg lige have den rigtige kulør her. Så ved at flytte den ene værdi over på den anden side, så får vi nu, at den her størrelse minus den værdi, vi flytter over, bliver lige derovre. Så hvis vi kan finde det integral, der står på den her form, vil det have præcis samme værdi, som hvis vi kan skrive det på den her måde. Og det er det, vi skal udnytte. Og det eksempel, vi havde fat i, det så ud på den her måde, nemlig vi havde x gange med i opløftet i x dx. Og når jeg skal finde ud af, hvad der skal være u og hvad der skal være v, så kan vi se, at hvis der står noget med u på den her side, så står der noget med u-mærke på den her side. Det vil sige, at vi vil gerne have, at u-mærke bliver simplere end u. Og der er x et godt bud på, hvad u kan være, fordi hvis vi differentierer x, så får vi noget, der er simplere end x. Og hvis vi tager den her størrelse og integrerer, fordi det er det, der sker herfra, hvor vi går fra v mærke over til v, så må den helst ikke blive alt for mere kompliceret. Så vi kan prøve at bruge x, erstatte det med u af x, og lade v af x, eller undskyld, være v mærke af x, være e opløftet x. Så for at vi kan komme videre, så skal vi jo have skrevet op på den her form, hvor vi har u af x gange med v af x minus, og så et integrale af u mærke af x gange med v af x dx. Og så skal vi hitte ud af, hvad der skal skrives ind på de her pladser. Så vi har behov for at bestemme, hvad u mærke af x er, og vi har behov for at bestemme, hvad v af x er. Det kan I skrive i de to felter, der dukker op her. Sådan. Det får jeg lige et øjeblik til. U mærke af x, der skal vi se heroppe på. U af x, det var værdien af x. Differentierer vi x, så får vi en værdi på 1. Og v af x, der skal vi se på værdien af v mærke af x. Det er e opløftet i x. Og så skal vi finde et udtryk, der differentieret giver e i x. Og det gør udtrykket e i x. Så nu ved vi, hvad vi kan sætte ind på de forskellige pladser. Og så er det egentlig bare at fylde på. U af x, det var den her over, det var x, gange med v af x, og i x, og så skal vi sige minus, og integralet af u mærke af x, og det her et tal, gange med v af x, der var e opløftet i x, med hensyn til dx, det kan vi regne lidt videre på, så vi har x gange e i x minus, og det her integral, konstanten 1 kan jeg flytte udenfor, eller vi behøver slet ikke tage den med. Og integrerer man e i x, så får man stadigvæk e i x, sådan der, og så plus en eller anden konstant. Så det vi er nået frem til nu, det er, at det her integral, x gange e i x dx, det har den her værdi, nemlig x gange med e i x plus, undskyld, minus e i x plus en eller anden konstant c. Så det er et eksempel på, hvordan man kan bruge
partiel integration til at finde værdi af et integral, som ellers kan være lidt bøvlet at få fat i.